Jeg står her ved min nye minilæser, Nordic 50, som jeg har købt ud ved Anker Bjerg AS. Og Anker Bjerg har jeg kendt i 40 år. Jeg var fodermester på en gård, hvor han kom ud for 40 år siden. Jeg har købt den her minilæser, og hvis jeg skal være helt ærlig, så er det faktisk nummer 5, vi har købt ud ved Anker, er ny. Og hvorfor vi nu har valgt at skifte den igen? Jamen, den største grund til, at vi skiftede den Nordic 48, vi lige er kommet af med nu, og så til den her 50'er, det er, at vi har savnet at få differentialspær på alle fire hjul, så vi kunne låse den. Hvis jeg har fortrudt noget, det er, at jeg ikke for 30 år siden, da jeg købte gården og flyttede ud, købte en minilæser. Den er uundværlig, og som min kone hun siger, hvis vi skal have nogen til at hjælpe os, også hvis hun selv skal hjælpe, så kan vi lave noget som helst, hvis minilæseren kører samtidig. Sådan er jeg faktisk blevet. Vi er jo ekstremt afhængige af hende, og vi bruger den til alt. Og jeg vil nok sige på den måde, at jeg skulle i hvert fald ikke have dyr herude på gården, hvis ikke jeg havde minilæseren her. Den laver utrolig meget arbejde. Og nu har jeg nogle traktorer ved siden af den her, så er jeg nødt til at sige, at de til sammen ikke kører lige så mange timer, som den her, den kører. Den her, den kører næsten den tid. Jeg har altid været tilfreds med at handle ude ved Anker, ellers har jeg nok heller ikke gjort det 5 gange. Så jeg har altid følt, at jeg har fået en god behandling, og det har været ærligt og reelt. Og man har kunnet regne med, hvad de lovede og hvad de sagde. Og ellers, som jeg siger, har jeg nok ikke handlet så mange, som jeg har gjort.